I foråret 1998 besluttede Ishøj Kommune at gennemføre en uvildig undersøgelse af sit eget skolevæsen. Allerede samme år lå en færdig rapport udarbejdet af konsulentfirmaet Aspekt. I januar måned i år blev kvalitetsundersøgelsen af Ishøj Kommunes folkeskole gennemgået af det forfattende firma Aspekt. Rapporten på godt 100 sider er en omfattende undersøgelse, der gennem spørgeskemainterviews med 2209 elever, lærere, skoleledere og forældre dokumenterer skolens tilstand og giver konkrete anbefalinger til forbedringer. Det er sådan, at spørgeskemaerne har været meget omfattende. De har ligget lidt under 100 spørgsmål til forældre og elever og godt 100 spørgsmål til lærerne. Men hvorfor har Ishøj Kommune overhovedet fået lavet rapporten? Byrådet har ønsket den her rapport. Man mener i byrådet, at det er meget vigtigt, at vi ved noget om, hvad borgerne, hvad brugerne mener om de tilbud, vi har. Derfor er der Ishøj lavet flere rapporter og undersøgelser i de senere år. Men her har man været i tvivl om, hvad brugerne og skolerne egentlig mener? Det kan man godt være i tvivl om, ikke? Fordi en skole er jo et meget dynamisk sted med mange forskellige brugere, med mange forskellige holdninger og med mange forskellige udtalelser. Derfor kan man godt være i tvivl om det, hvad brugerne mener. Og det har I så også været i skoleforvaltningen? Ja, vi har aldrig været sikre. Det er svært at være sikker på det. Jeg kan da nævne et eksempel. For eksempel Strandgårdsskolen. Helt ufortjent har Strandgårdsskolen jo i flere år haft et image-problem. Altså, det ligger i luften i Ishøj, eller har ligget i luften i Ishøj, at på Strandgårdsskolen er der nogle problemer. Den rapport, vi har fået, viser, at Strandgårdsskolen er en meget velfungerende skole. Ja, rapporten beskriver et skolesystem, som set ud fra en overordnet betragtning fungerer tilfredsstillende. Eleverne er tilfredse med at gå i skole, forældrene er også samlet set tilfredse med at have børnene i Ishøj skoler, og lærerne er grundlæggende tilfredse med deres ansættelse i skolevæsenet, og de vurderer, at skolerne har et positivt omdømme som arbejdsplads. Rapporten er et redskab. Den indeholder en masse ros til skolevæsenet. Men der er jo selvfølgelig også nogle problemer i den. Der er både ros og ris. Det er der. Der er meget stor tilfredshed med skolevæsenet, men der er også en hel del ting, der ikke fungerer godt nok. Og det er det, vi kan bruge rapporten til, som et redskab, et værktøj til at gøre vores skolevæsen bedre. Godt, og det er de punkter, I har fået skitseret via rapporten. Ja. Og et af de problemer, som eleverne står med, det er, at de mener for eksempel, der skal mere tværfaglighed, og de vil gerne have noget mere medindflydelse. Det vil i hvert fald forhindre en del problemer, mener man blandt andet også i forhold til mobning af lærere. Så mener de også, at der indimellem bliver taget for lidt hensyn til den svage gruppe, og i det ligger der jo også nogle problemer med tosproget. Ja. Og så svinger det pædagogiske niveau, det er også en af de ting, I får at vide, svinger på de forskellige skoler. Hvad vil I egentlig gøre ved det? Hvad kan I gå ind og gøre lige præcis? Hvis vi starter med det sidste, du nævnte omkring det pædagogiske niveau, der viser undersøgelsen jo, hvad lærerne mener om det pædagogiske niveau på deres skole. Det er lærernes egne vurderinger af det. Og det er jeg helt sikker på, at det vil man arbejde med på den enkelte skole. Den enkelte skoleledelse, pædagogisk råd og den enkelte skolebestyrelse vil gå ind og arbejde på det. Tag udgangspunkt i den vurdering, som lærerne har på den enkelte skole. Med hensyn til eleverne, der viser den jo klart, at eleverne vil gerne arbejde tværfagligt, arbejde med emner. Det er de meget glade for. Den viser også, at hvis eleverne får lov til at få medbestemmelse, så bliver de faktisk gladere for at gå i skole. De lærer også mere, og det bliver mindre mobning. Og det her med elevmedbestemmelse, synes jeg, er meget spændende. Og det er en af overraskelserne for os, at eleverne føler, at der ikke er nok medbestemmelse. Det troede vi faktisk. Jeg tror, at det har været en overraskelse for alle lærerne og skolelederne, at det falder sådan ud. Og det er helt sikkert noget, man tager op ude på skolerne. Hvordan kan vi sikre os, at det bliver bedre elevmedindflydelse? Hvordan kan vi sikre os, at eleverne føler, at de har medindflydelse også? Og der vil I simpelthen lade det være op til lærerne og få netop det
til at falde på plads? Ja, det ville være skolernes opgaver. Jeg tror, at skolebestyrelsen måske ville spørge lærerne på skolerne om, hvad synes I, vi kan gøre for at gøre det her område bedre? Og så vil man få en debat på skolerne. Så er der jo BUC, ja. Som afviger fra ja. De andre skoler, ja. I og med for det første, at det er en ny institution, ja. Og for det andet, så tegner der sig et billede af, at eleverne er mere utilfredse ja. Netop her. Ja. Og jeg ved, at I siger, at grunden til det er, netop fordi det er en ny institution, ja. Og det er opstartsproblemer ja. Osv. Men er det ikke nemt jo. At give den grund? Jo, det er der måske. Undersøgelsen viser jo, at de elever, der har svaret på undersøgelsen, det er fra 5. klasse til 10. klasse. Og de mest glade elever, det er 5. klasse. Og så efterhånden, som eleverne bliver ældre i folkeskolen, bliver de mere og mere utilfredse. Og sådan tror jeg, det er i alle folkeskoler i Danmark for det første. Når man så kommer hen i puberteten og bliver ung og oprørsk, så er man ikke så tilfreds med tingene, som man er, når man er måske 10, 11, 12 år. Men burde sådan en 10. klasse skole ikke netop være et mekka for ungdommen, hvor de virkelig kan udfolde sig og netop få tilfredsstillet nogle behov, de har i forhold til også til at være sammen med unge på deres egen alder, plus at netop beskæftige sig med den tværfaglighed, som man savner i de mindre klasser? Jeg siger, at vores 10. årgangsskole, BUC, er et mekka i dag. Det er en skole, som er rigtig godt på vej. Det er en skole med masser af spændende projekter, og det er en skole, som vi er meget tilfredse med. Vi skal lige huske på, at den her undersøgelse blev foretaget, da skolen ikke var blevet tør bag ørerne endnu. Skolen havde faktisk eksisteret i et halvt års tid på det tidspunkt der. Skulle starte op med nye ledere, nye lærere. Ingen regler var der på skolen, der startede, den eksisterede ikke før. Ingen kultur. Og på en hvilken som helst arbejdsplads, uanset om det er en skole eller det er en anden virksomhed, der vil man få sådan nogle resultater, når man måler, hvordan man har det på skolen efter et halvt år. Jeg er helt sikker på, at hvis vi måler det i dag eller om et år, så vil den ligge på linje med de andre skoler. Så skal vi tale lidt om lærerne. Ja. Det er jo sådan så, at de er utilfredse i pænt mange forhold. Ja. Og det ser vi på side 41 i rapporten. Ja. Og det er sådan noget som service i kommunen, og det er udviklingsarbejde, det er lokaler, det er materiale, det er efteruddannelse, og også skoleforvaltningen. Ja. Er det et alvorligt problem? Ja, det er det da. Altså, alt det, der er problem, alt det, der er nævnt som problem i den her rapport, det er alvorligt. Også når lærerne, de siger, at det her, det er psykisk belastende for dem. Det tager vi meget alvorligt. Og vi tager alle resultaterne alvorligt. Men allerførst vil jeg godt starte med det positive, når jeg snakker med lærerne. Fordi den viser jo også, at 83% af lærerne er tilfredse, eller særdeles tilfredse, med deres ansættelse på skolerne i Ishøj. Og det siger firmaet Aspekt, som laver den her undersøgelse for os, det er en meget høj procent, at man er tilfreds, eller særdeles tilfreds, på en arbejdsplads. Det er meget højere, end det normalt ligger på arbejdspladser. Det synes jeg er positivt. Men så siger lærerne jo, og det er 80% deromkring, godt og vel, at det er psykisk belastende at være lærer her i Ishøj Kommune. Og det tror jeg også, det er. Jeg vil citere formanden for lærerne her i kommunen, Milton Graf Petersen, som sagde i, jeg tror det var TV Løje, at han mente, at det er en vanskelig opgave at være lærer i Vestegnskommunerne og kommuner, der har en befolkningssammensætning, som vi har i Ishøj. Det stiller store udfordringer. Og det område med, at det er psykisk belastende, det er et område, vi vil tage meget seriøst og arbejde med. Til gengæld er der jo en masse ros til jeres ledelse rundt omkring på skolerne. Ja. Hvad tror du det? Hvad tror du grunden er til det? Det vidste jeg godt i forvejen, det ville komme. Jeg kender lederne fra et tæt samarbejde. Og vi har meget, meget dygtige skoleledelser her i kommunen, som virkelig kan gå i spidsen ud på skolerne og er med til at udvikle skolerne. Så det vidste vi godt i forvejen, at vi har dygtige ledere og lærere også selvfølgelig, men dygtige ledere, og det er vi meget glade for. I rapporten beskrives endnu et positivt forhold. 2 ud af 3 forældre er tilfredse med folkeskolen. Forældrene er tilfredse med folkeskolen i al almindelighed. 2 ud af 3 forældre er tilfredse.
Og jeg synes, det er meget flot, at vi har fået en svarprocent trods alt op omkring de, eller over de 40%. Så er det jo 1 ud af 3, der er ikke er så tilfreds. Og dem skal vi huske på. Derfor, vi vil ikke vende bøtten på hovedet, men vi vil gå ind og se på, hvad kan vi gøre for, at vi får den sidste tredjedel gjort glade for vores skolevæsen. Så er der forældredeltagelsen. Ja. Og det er jo tegnet til, I har opfordret til gennem en periode, at forældrene skulle deltage noget mere. Ja. Er det lykkedes for jer? Tænkte på skolebestyrelsesarbejde? Blandt eller andet, ja. Ja. Det er et generelt problem i hele Danmark, at forældrene ikke engagerer sig i skolebestyrelsesarbejdet. Til gengæld så er forældrene meget interesseret i deres børns klasse. Det ved vi, der er stort fremmøde til forældremøder, til forældresamtaler. Det er de meget interesserede i. Når det gælder skolen overordnet, er man mindre interesseret. Det har dog vist sig, at 40% af forældrene har svaret på spørgeskemaerne her. Og det synes vi er meget tilfredsstillende. Er det en ressource, vi går ind og bruger mere i fremtiden, så hvis forældrene vitterlig er interesseret i at have en bedre kommunikation med skolen, men også at gå ind og hjælpe? Ja, det vil vi, og jeg vil også sige, at den ressource bruges også i dag på klasseplan i stor udstrækning. Noget af det, som vi har bidt meget mærke i også, i hensyn til forældrenes udtalelser, det er, at man synes, man får god information om det, der er sket. Man synes, man får mindre god information om det, der skal ske, altså om fremtiden, om de planer, lærerne har og eleverne har sammen med lærerne. Og det er et område, vi vil dyrke, den fremtidige information fra skolerne til forældrene. Så man i stedet for at rette bagud, så informerer fremad? Ja, netop. Vi startede jo sidste år med, at lærerne på skolerne laver årsplaner, som sendes til forældrene. Det kører nu i år på andet år, og det er et område, som er under udvikling. Og jeg er sikker på, at det er noget, som man vil tage endnu mere seriøst på baggrund af forældrenes ønsker om at få mere fremadrettet information. I grove træk konkluderer rapporten som sagt, at folkeskolen i Ishøj i sin helhed fungerer tilfredsstillende. Men som vi har hørt i dette indslag, er der områder, som trods alt kræver forandringer, før den fulde tilfredshed opnås hos folkeskolens brugere og ansatte. Foreløbig er politikerne ved at tygge på rapportens udfald, men i skoleforvaltningen har man allerede en idé om, hvilke konkrete ændringer, der skal gennemføres. De her problemfelter, der ligger i undersøgelsen, deler vi op i tre felter. Det ene felt, det er de områder, som kan ændres ved en ændret praksis på skolen. Det er den enkelte lærer, det er det enkelte lærerteam, det er skolebestyrelsen, som kan gå ind og korrigere en række af de her ting ved at ændre på praksis. Og det forventer jeg, at det sker ude på skolerne. Så er der en række områder, som vi skal ind og støtte i form af udviklingsmidler. Og dem har vi, og det vil vi gøre. Og endelig så er det sidste felt. Det er de områder, der kræver bevillinger. Deciderede bevillinger. Og det er jo klart, at der er nogle store ønsker her omkring bedre klasselokaler og sådan nogle ting. Flere og bedre undervisningsmaterialer. Og mindre klasser. Og det har man jo fra politisk side taget fat på. I år er det bevilget 18 millioner kroner til renovering af Strandgårdsskolen. Og jeg ved, at politikerne ønsker i de kommende år at også renovere og gøre noget ved det fysiske undervisningsmiljø på de øvrige skoler. Men det er et dyrt område, og det tager flere år, før vi kommer igennem det. Og det er et problem, som vi har i Ishøj Kommune, ligesom i alle andre kommuner. Omkring undervisningsmaterialer, der bliver der udsendt politiske signaler om, at det er et område, man vil kigge på i den nærmeste fremtid. Omkring klassekoefficienterne, som ligger på mellem 20 og 21 elever i gennemsnit i klasserne, der vil der ikke ske noget. Det vil ikke blive forbedret. De andre kommuner i Danmark arbejder på at komme på det niveau, vi er i Ishøj i dag, på omkring 20 og 21 kommuner. Det er det kommunernes landsforening. 21 og 20 elever per klasse. Ja, 20 til 21. Ikke? Ja. Vi ligger der, og det er et godt sted, vi ligger. Jeg synes heller ikke, det skal være så meget højere, men det er ikke et område, der vil blive pillet ved. Vi vil hellere kigge på bedre bygninger og bedre undervisningsmaterialer.